Jeg fortryder ikke de valg, jeg har foretaget. Og jeg skal fortælle hvorfor. Det er fordi, når jeg har en stor skillevej, jeg står overfor, og skal gå den vej eller gå den vej, det kan være businessmæssigt eller tidligere karrieremæssigt. Skulle jeg gå til Clinton, eller skulle jeg gå til Goldman Sachs? Eller sådan. Altså nogle af de her perioder, hvor man står overfor et stort valg, og man skal sige, at det skal det være den vej eller den vej, der gør jeg det, jeg altid tænker mig rigtig godt om. Altså jeg tager virkelig tid, time out, og går ud og filosoferer lidt, eller går en tur i skoven og sådan ting der. Og virkelig overvejer det grundigt, altså positivt, negativt, positivt, negativt, ikke? Og nogle gange, der er konklusionen måske hældende lidt mere den ene vej, og nogle gange, der er konklusionen lidt mere hældende den anden vej. Og det er fint nok. Og det betyder heller ikke, at jeg tager en hurtig konklusion nødvendigvis. Nogle gange kræves det altså tid, for at du ligesom kan lade tingene virkelig simre, og jeg skal snakke med nogle andre folk, rådgive mig lidt, spørge nogle gode venner, og hvad synes de, og sådan noget der. Altså, i og med, at en beslutning ikke bliver taget, før at den har været meget, meget velovervejet, positivt og negativt, så gør det også, det giver mig den komfort og den rygmarve, at når så beslutningen bliver taget, og så siger okay, nu efter de her mange overvejelser, plus minus, nu efter de her mange overvejelser, nu slår vi stregen, og vi skal komme op med en beslutning, og det er den vej, vi går, så gør det også, at kigger jeg ikke tilbage. Jeg føler mig komfortabel med det, for jeg ved, jeg har overvejet det godt. Og der er no point i at kigge tilbage. Det svarer lidt som, da vi tog afsted fra Everest, da vi sad op der i 4.000 meters højde, og da vi fløj den her Pilatus Porter-fly ind fra Schweiz af, ikke? Og jeg så hopper ind i flyveren der, ikke? Og siger, nu er det nu, ikke? I det øjeblik, vi lettede der fra 4.000 meters højde, og var på vej op over Everest, på det tidspunkt har du nået, hvad man kan kalde the point of no return. Der er ingen vej tilbage. Hvorfor er der ikke det? Jo, fordi når vi sidder der med et par personer i flyveren, så har vi så meget ballast, så er vi så tunge, at du ikke kan lande flyveren igen, fordi luften er for tynd op i de luftlag. Du kan ikke lande. Det er farligt. Vi vil crashe flyet, hvis vi landede igen. Så på det tidspunkt, hvor vi tager ud der, der er der kun en vej, det er ud af lågen. Åbne døren, og så springe faldskærmen. Og det er lidt samme princip, når jeg tager en stor beslutning. Det er, når først stregen er slået, så siger, det er det her, vi gør. Det er den her vej, vi skal afsted på. Jamen, så er der the point of no return, så er der ingen grund til at kigge tilbage. Fordi du kan ikke ændre det alligevel. Så må du kigge fremad. Og hvis der er sådan nogle ting, du mener, du skulle have lært, jamen, så må du lære det med den næste beslutning, du gør. Men der er ingen grund til at lave den om. Altså, når beslutningen er taget, så er der execution, and that's it. Hvad er det for nogle typer mennesker, tror du, der fortryder de valg, de har taget? Dem, der fortryder de valg, de har taget, er folk, som nogle gange måske ikke har tænkt sig godt nok om. Der kan selvfølgelig være nogle faktorer, som man ikke var klar over og sådan nogle ting, og det er fair nok. Altså, så der kan være nogle meget legitime årsager til, at man har taget et valg. Der kan også være, at man var presset ud i en situation, hvor man er økonomisk eller andre årsager, var nødt til at gøre noget, og det er fair nok. Men uanset hvor det er, så må man have den komfort med sig selv og så sige, jamen, jeg tog de valg baseret på de fakta, som jeg havde på det tidspunkt, og det beslutningsgrundlag, som jeg havde på det tidspunkt, og det var derfor, jeg gik den vej. Og så må man bare sige, men derfor var det den rigtige beslutning. Men det, man bare skal huske, det er at tage den tid, der skal til, og gøre den gode beslutning, altså. I stedet for bare lige at sige, nå, men nu gør vi lige det. Og nej, det gider vi ikke lige. Nej, lad os gå derover i stedet for. Hvis det er noget vigtigt, altså. Der fortjener vigtigheden, der fortjener, at man gør sig lidt mere umage.